Ikke bare ikke. Det var mine fingre, de kan næsten ikke åbne. Jo, kom nu. Kom nu. Nej, de kan ikke. Og nu op. Hvor er I tøset. Hvor er I tøset. Ved I hvad? Tøsedrenge. Og nu op. Kom nu. Hold nu kæft, I er tøset. Kom nu de ben for fanden, det lugter da. Det er pissegodt. Det er pissegodt, det er. Prøv lige at sige det igen. Sur fisse, eller Med Palle. sig sammen nu de ben for fanden, det lugter af helvede til. Ved I hvad? Ved I hvad? Så. Nu er dåsen så åben. Det er godt, jeg har din dragt på, Arno. Det lugter virkelig. Nej! Pas på fingeren for satan. Kammerat. Smager pisse godt. Er det godt? Rig. Så er det godt. Hvad fanden er det levende? Nej. Smager pisse godt. Det er delikatesse. Det er en hel fisk. Det lugter af helvede. Det lugter. Var det godt, Rie? Prøv lige at kigge på mig, og så sig det smager godt. Men det er godt. Vil du kaste op, Rie? Nej. Hvad gør du? Det er ikke noget. Jeg skal kysse mig i aften. Er det godt? Ah. Rig. Ej, Det lugter rent. Jeg er færdig. Jeg er færdig. Ria. Har du fat i det affald derovre? Stop. Nej, nu kommer det bedste. Jeg gjorde det. Ja. Og sig lige, Ria, Yes. vil du gøre det igen? Yes. Every time. But not tomorrow.